Jamen, udover at vi får spillet en masse floorball og rørt os rigtig meget, så får vi også en masse grin og et godt sammenhold. Det er en super god sport. Floorball, fordi at der er noget, man kan bevæge sig til. Jeg kan bedst lide at gå til noget, der er aktivt, altså hvor der er fuld drøb på. Sådan set motiverer mig ved at være med i spillet her, det er selvfølgelig kammeratskabet. Men også det at tyre bolden afsted, det giver mig et kick simpelthen. Så altså, hvis ikke jeg kan forbrænde energien af på andre måder, så kan jeg på den måde. Ja. Så det er simpelthen det, der motiverer mig.